Velkommen til Industrikvarteret. En podcast for virksomheder, der giver dig ny viden, når du har tid. Dine værter er Marianne og Rasmus fra Brønderslev Erhverv. Industrikvarteret. Ny viden, når du har tid. Velkommen til Industrikvarteret. I dag har I mig på som vært, Rasmus Pedersen, og jeg har fornøjelsen af at have besøg af Flemming Jacobsen fra Brønderslev Kommune. Hej. Og hej Flemming. Og han vil gerne gøre jer alle sammen sådan lidt mere bekendte med indholdet af de nye regler, der kommer til bygningsregulativet. For der er kommet nye regler på for, hvordan og hvorledes der skal kunne foretages dokumentation ved byggeri. Ja. Og før jeg stiller hele dit oplæg, som du kan høre, så har jeg jo været godt i gang. Så velkommen til, Flemming. Tak. Kan jeg lige få et enkelt ord på, hvor du arbejder henne, og så glæder jeg mig til at høre noget om de nye regler. Ja, jamen jeg arbejder ved Brønderslev Kommune. Det er der mange, der gør, men jeg sidder i den administrative del i det, man sådan i folkemunden kalder teknisk forvaltning, eller teknik og miljø, som det hedder officielt. Og jeg sidder i byggesagsafdelingen og har været der i nogle år. Og vi løser folks byggesager, når man skal bygge noget nyt, når man skal bygge til og bygge større eller bygge om. Så altså, det er det, vi går og munter os lidt med. Og så sker der jo nogle ændringer og nogle nye regler på det område også. Så ja. Ja, og her fra den 1.1., der trådte der nye regler i kraft. Ja, det gjorde der. Der er kommet nogle nye krav i forhold til, hvilket klimaaftryk som nybyggeri det må afsætte. Og det er det, der bliver implementeret fra nu af. Så det var lidt af det, som jeg skulle fortælle lidt om i dag. Ja. Og inden vi går i gang med det her, så reglerne, I har selvfølgelig fået en udførlig tjekliste fra statens side, med præcis hvordan det skal håndteres, ikke også? Jo da, sådan fungerer det altid. Jamen, da I spurgte mig først i november måned, det ved jeg ikke særlig meget om endnu, sådan set. Men i løbet af november kom styrelsen mere på banen og fik holdt nogle orienterende webinarer. Vi har sådan en årlig byggelovsdag med byggesagsbehandlere i hele landet. Og styrelsen, så der blev vi klædt mere på til, hvad det så er, der træder i kraft per 1. januar. Så nu ved jeg lidt mere om det. Jeg er ikke 100 meter mester i det endnu, men vi bliver det vel hen ad vejen. Men sådan går det jo ofte, når der kommer nye ordninger eller processer, som byggesagerne skal igennem. Ja. Jeg vil lige sige, da vi spurgte dig, og du sagde ikke så gerne, det var ikke fordi du var en tøsdreng. Du var bare lige så forsigtig som alle andre, vi spurgte. Der var faktisk ikke rigtig nogen, der turde sige så meget om reglerne. Nej. Så vi fik og det er jo også, altså når de er ligesom kommet, altså det er jo et spørgsmål om at blive klædt på til det. Man gider jo ikke at skulle stå og kloge sig på noget, som egentlig er noget vås. Og med styrelsens udmeldinger om det, efter at reglerne er vedtaget og så videre, og nu skulle det være sådan, ja, det var først i løbet af november måned, at det kom ud. Ja. Så. Men sådan er det desværre tit. Det er ikke udelukkende Erhvervs- og Byggestyrelsens skyld. Når der kommer lovgivning ud, så går der lidt tid, inden man finder ud af, hvordan den rent faktisk skal virke i praksis. Og så også længere tid, før at dem, så rent faktisk skal arbejde efter dem, får lov til at blive præsenteret for det. Ja, men det er rigtigt, ja. Nu optager vi torsdag den 9. februar 2023. Jeg tror faktisk, det er første gang, jeg satte årstal og dato på en podcastoptagelse, vi har lavet. Den eneste grund til at gøre det er, fordi i går, der var du ude på slap line foran en stor gruppe håndværkere og fortælle om de nye bygningsregler. Og det er egentlig en god bid af det oplæg, jeg gerne vil høre lidt mere af. Ja. Så mit spørgsmål er egentlig, hvordan vil du... Skal vi have nogle plancher på, eller skal jeg bare trykke på start Flemming nu, eller... Jamen, jeg kunne jo godt prøve at køre videre med de slides, jeg havde i går. Ja. Som jeg nævnte for dig, så blev det ikke kastet tomater i går, så jeg tænker, at det kan gå, hvis nu jeg prøver at dele dem. Sådan. Kan du se den i billedet nu?
lige så fint. Det var godt. Men jo, jeg fortalte lidt om de her nye klimakrav, som er trådt i kraft nu her per 1. januar 2023. Og så skal jeg lige se, om jeg kan... Det var nedad, jeg skulle trykke. Fordi, ja, der sker jo nogle ting rundt omkring i verden. Ja, det gør det så også lige nu i verdenssituationen. Men vi har også for ganske nylig set på oversvømmelser af floder i Europa, og varmerekorder og kraftige stormer og det ene og det andet. Det er ikke så meget det, vi skal snakke om, men det er bare selve grundforudsætningen, at ja, vi mennesker, vi påvirker og har altså påvirket klimaet i en grad, sådan så at der er nødt til at ske nogle ændringer. Og noget af det, som viser sig, ja, det udmønter sig nu i lovgivningen, at vi bliver nødt til at tage noget mere hensyn til klimaet. Og det, der trådte i kraft her per 1. januar, der er buzzwordet LCA. Det står for Life Cycle Analysis, hvis man taler udenbysk. Men det skal man vende sig lidt til at bruge det her udtryk, en LCA. Fordi det er det, der skal laves på byggeriet. Det er nybyggeriers klimapåvirkning, som skal dokumenteres. Og i første omgang, så det der, man især skal det, som der er et krav om nu, en grænseværdi, det er nybyggeri over 1000 kvadratmeter, som skal overholde den her meget mundrette 12 kilo CO2-ekvivalent per kvadratmeter per år. Det, der er omfattet, jamen det er nybyggeri, som er omfattet af energirammen. Det vil sige bygninger, du isolerer og varmer op, ja, og nybyg. De er omfattet af det her. Det gælder ikke for tilbygninger, ombygninger eller sekundære bebyggelser, det vil sige en carport, garage eller en uopvarmet hal eller noget. Nej, det er ikke det, vi snakker om. Men heller ikke, hvis du laver en tilbygning til nogle eksisterende boliger eller til en eksisterende virksomhed eller noget. Det er ikke det. Vi snakker nybyggeri og kun nybyggeri. Og gældende fra 1. januar af. Så de ansøgninger, vi har fået ind her efter 1. januar på nybyggeri, de er omfattet. Må jeg lige, I må have fået tosset mange ansøgninger ind, sådan lige op til deadline, gjorde I ikke? Det var faktisk ikke så galt igen. Okay. Det set må jo være. Jeg ved ikke, om det er, fordi folk ikke har været opmærksom på det her, eller hvad. Jeg vil sige, der var nogle stykker. Der var også nogle lidt større projekter, som netop var måske større end 1000 kvadratmeter, som skyndte sig at blive færdige og få deres ansøgning ind inden 1. januar. Men det var ikke sådan, at vi modtog bunkevis mellem jul og nytår. Det var det ikke. Nej. Hvordan, nu afbryder jeg dit fine oplæg her, men hvordan ser det egentlig ud med, fordi det billede, du har på her, det er etageejendom, og da jeg hørte om de nye regler med 1000 kvadratmeter, så tænkte jeg også, det er jo begrænset, hvor mange byggerier det egentlig påvirker i første omgang. Fordi du skal ud og have fat i et lejlighedskompleks af en rimelig størrelse, eller erhvervsbygninger, for at ramme de 1000 kvadratmeter. Ja, det skal man. Men som jeg også kommer ind på lidt senere, så er det bare en start, det her med de 1000 kvadratmeter. Ja. Det er det, som styrelsen kalder en blød start. Der kommer til at blive omfattet meget mere. Men de ansvarlige i det her, jamen det er bygningsejeren, som er ansvarlig for, at hans byggeri nogle gange overholder de her nye krav, og at der bliver lavet den her klimaberegning på den. Hvis vi prøver at gå lidt videre, så det man skal kigge på, det er sådan en oversigt, som styrelsen har lavet, og som beskriver lidt, hvad det er, det her går ud på. Hvad skal sådan en LCA, hvad skal den omfatte? Jamen, i sådan en byggeproces, der er der jo mange forskellige steps. Vi har nogle råmaterialer, der skal udvindes, der skal forarbejdes, fremstilles og transporteres. Så skal de bruges på en byggeplads. De skal
man opfører selve huset. Med tiden så skal man også udskifte og vedligeholde på det. Og til sidst, jamen, så står bygningen ikke mere. Så er der nogle af materialerne, man decideret kan genbruge, eller man kan genanvende den og forarbejde andre materialer af den til den tid, eller noget, man er decideret nødt til at bortskaffe. Hele den her cirkulære betragtning på et byggeri, set over en levetid på 50 år, det er det klimaaftryk, som det afsætter, det er det, man beregner ind i sådan en LCA. Ja. På nuværende tidspunkt, så er det ikke alle modulerne i denne her proces, der skal regnes med. Dem, der er listet op her på sliden, det er dem, som skal med på nuværende tidspunkt. De røde herovre bliver ikke regnet med på nuværende tidspunkt. Eksempelvis sådan noget som transporten af byggematerialerne fra produktionen til byggepladsen skal ikke regnes med. Det kunne man jo godt forestille sig, at den vil komme til i fremtiden. Ja, det er lidt sjovt, for jeg ved ikke, om det har sjovt, det er det jo ikke, men for anden produktion, der skal man jo faktisk tage transport med, når man går ind og laver de her vurderinger. Ja. Men på nuværende tidspunkt, så skal de ikke indgå i klimaberegningen. Nej. Men hvordan finder man så ud af alt det her? Jamen, det er der heldigvis lavet nogle guides til. Der er de også differentieret i, hvem man nu engang er. Små og store rådgivere, bygherrer i sig selv, men også bare entreprenørerne. Og så nogen som mig, byggesagsbehandlerne, at vi også kunne blive klædt på til at kigge på det her. I guidesene, der bliver man kort introduceret til klimakravene og LCA'en, hvad det vil sige, og hvad det er, den skal indebære. Og så bliver man lidt klædt på i forhold til den rolle, som man som aktør nu har. For der er forskel på, om man er bygherre, eller man sidder byggesagsbehandler jo, hvad det er, ens rolle er i det her. Ja. Det er videnscenter for bygningers klimapåvirkning. Ja. Jeg læste på den. Er det den meget mundrette titel, hjemmesiden har også, hvis man skal ind og finde dem? Den hedder det her. Byggeri og klima.dk. Godt. Og det er netop Videnscenter for bygningers klimapåvirkning. Det er en organisation under Social- og Boligstyrelsen. Så man kan sige, at det er forankret i de organer, som nu engang varetager de regler, som Folketinget har vedtaget. Ja. De her videnscenter, de blev etableret for godt et år siden, mener jeg det er. Og noget af det, de har arbejdet på at producere, det er netop det her materiale, som skal klæde folk på til at kunne håndtere de her nye klimakrav. Og man finder det inde på hjemmesiden, og kan klikke sig frem til, hvis man går ind under publikationer, der kan man få de her PDF-slides af, hvad man skal have sig i mente i lige præcis den rolle, man nu har i byggeprocessen. Der er også noget fint undervisningsmateriale, som man kan hente derinde, og på den måde blive klogere på det her. Så byggeri og klima.dk. Der kan man lære en del. Ja. Men når nu nu sidder du og snakker med sådan en byggesagsbehandler, så kunne jeg jo fortælle lidt om, hvad min rolle og min kollegaers rolle vil komme til at være i fremtiden. Så kan man selv gå ind på hjemmesiden og læse mere om sin egen rolle, hvis nu man sidder på den anden side af bordet. Ja. Men det, som vi skal foretage, det er bund og grund lidt det samme, som vi gør nu. Vi skal bare bede om en ting mere. Vi skal lave vores almindelige sagsbehandling. Vi skal tjekke, at byggeprojekterne de kan holde sig inden for lokalplanens bestemmelser. Og i sidste ende, så skal vi sikre os, at der kommer 2 erklæringer ind. Dels en erklæring om de tekniske forhold. Det her, det overholder også bygningsreglementets tekniske krav. Og den anden erklæring på, at der er kommet en dokumentation ind for, at kravene er opfyldt. Det er det, vi skal.
Men i den proces, ja, så ud over de ting, der plejer, så vil vi så også stille krav om, at der ved færdigmeldingen skal aflevere sådan en LCA. Og i 10% af byggesagerne, der skal vi så lave noget stikprøvekontrol. Ikke ved de mindre byggerier, ikke ved enfamiliehus og den slags, men ved større byggerier, der er hver 10 af dem, jamen så skal vi, inden vi meddeler en ibrugtagningstilladelse, så skal vi også tjekke den dokumentation igennem, som er kommet. Så der kan man ikke vide sig sikkert, altså hvis man bare har vedhæftet et billede af sin hund, i stedet for en LCA-rapport, ja, så kunne det godt være, at vi fandt på at sige, skulle vi ikke lige kigge på det her, og så efterspørge det som noget dokumentation for, at kravene også er opfyldt. Ja. Når det er selvfølgelig ikke et pænt spørgsmål at spørge, om man kan slippe afsted med bare at uploade et billede af sin hund i første omgang. Tjekker I kun ved stikprøven, om der ligger mere end hundebilledet? Ja, man kan sige, det er jo et spørgsmål om, hvordan processen den er strikket sammen. Og jeg tænker igen, det er nok måske et spørgsmål, styrelsen er bedre til at svare på. Fordi nu til dags, der er byggesagsbehandlingen ikke så meget ud af huset, som den plejede at være. Nej. Vi sidder heller ikke og påser alle de tekniske krav på samme måde, som man gjorde dengang jeg startede med at lave byggesager. I høj grad så er meget af ansvaret for, at kravene er overholdt, og dokumentationen for, at de er overholdt, den er meget skubbet over på bygherres side. Sådan har man valgt at skrue sammen for at gøre det mere effektivt. Om man så får bedre byggeri ud af det, det kan vi lave en anden lang podcast om en anden gang. Det bliver sådan en After Dark, tror jeg, podcast, vi tager på. Ja, det må vi gøre, ja. Vil det ikke være tosset meget dokumentation, I skal gå igennem, når det er? Fordi jeg tænker, der vil være på tagbeklædning, der vil være på facade, der vil være på vinduesmateriale, der vil være på alt materiale indvendigt også. Altså, det vil være meget materiale, der skal lægge dokumentation på livscyklusanalysen på det. Ja, jeg tror, jeg kommer lidt mere ind på at beskrive den lidt senere, så skal jeg nok lige prøve at have i mente. Men noget af den rolle, vi også kommer til at have, tænker jeg, det er også især i vores forhåndsdialoger med folk om nok mest om de større projekter. Fordi vi skal jo sørge for, at ting de kan holde sig inden for lokalplanen. Men planlov, det overruler byggelov. Så hvis nu der ligger en eller anden ældre lokalplan, der siger, at man skal bygge de og de materialer, så er det det, man skal. Men så kan det godt være, når man sidder og regner på sin LCA, at det her materiale, som lokalplanen siger, jeg skal bruge, de har sådan det bonger ret højt ud på de klimakrav, eller på klimaregnskabet. Og så kunne man prøve at få en dialog omkring det, om det stadigvæk er den vej, man ønsker at gå, eller hvordan og hvorledes vi så skal løse det her konkrete byggeri. Ja. Nu kommer vi lidt til det der med dokumentationen. Fordi det er ikke sådan, at der er en fast skabelon på, hvordan det skal se ud. Der er flere veje til Rom. Men det vil sige, at dokumentationen den kan godt have forskellige udtryk, afhængig af, hvad for et LCA-værktøj man vælger at benytte. Men det kan man også læse lidt mere om inde på den hjemmeside, jeg henviste til før, med de guides og vejledninger til, hvordan man skal gribe sådan en LCA-beregning. Hvordan man griber den an. Men det kan være i form af noget rapportudtræk med resultater og delresultater. Man kan også måske tage udgangspunkt i noget mængdeopgørelse fra en BIM-model, hvis man projekterer på den måde. Nu skal jeg lige... Det klipper vi lige væk, det her. Jeg skal lige tilbage til den slide, jeg var ved. Jo, sådan en LCA, den skulle jo omfatte de her forskellige moduler, og på nuværende tidspunkt dem, der er listet op her. Det var dem, vi så i den her cirkulære skitse, som der var tidligere. Ja. Og de beregninger, de skal så overholde de forudsætninger, som er nævnt i bygningsreglementet, BR18, paragraf 297.
Man skal jo lige huske på, at det her det er ikke et nyt bygningsreglement. Vi snakker ikke noget BR23, der er gået i gang her per 1. januar. Det hedder stadigvæk BR18. Der er bare kommet de her nye krav om, at der nu skal ligge noget dokumentation for klimapåvirkningerne. Hvad er det så, vi skal kigge på? Jamen det bliver delt op i 2 kategorier. Byggeri under 1000 kvadratmeter og byggeri over. Og vi skal huske på, at det er nybyggerier, vi snakker om. Men det vil sige, at bygninger mindre end 1000 kvadratmeter, nybyggerier, der bliver varmet op, det er jo sådan noget som enfamiliehuse, dobbelthuse, tæt lav og den slags. Ja, det skal der også laves en LCA på. På nuværende tidspunkt, så er de ikke omfattet af en grænseværdi. Så ja, det kan lyde lidt pudsigt, at man skal lave en LCA, men den skal ikke overholde noget. Så det billede af hunden, vi kommer til nu, at det er lige før et billede af en hund. Vi opfordrer ikke nogen til, at det skal siges. Nej, det gør vi ikke. Så skal det være den rigtige hund i hvert fald. Nej, det er jo et spørgsmål om, at styrelsen har formuleret det sådan, at det er, de her krav er starten, og de kommer til at udvikle sig. Og gradvist så bliver de også skærpet og kommer til at omfatte mere og mere. De har en idé om, at det muligvis kunne blive omkring 2025. Så det er med nu at begynde at vende sig til at lave sådan en LCA, både på de små byggerier og på de større, sådan så at man er gearet til det. Fordi de store byggerier, de har en grænseværdi nu. De skal holde sig under de her 12 kilo CO2-ekvivalent per kvadratmeter per år. Det skal de nu. Men de kommer til at blive skærpet hen ad vejen, de her krav, og længere henad, så kommer de mindre byggerier også til at være omfattet af det. Så man kan lige så godt komme i gang nu og begynde at få lavet de her klimaregnskaber på sine byggerier. Ja. Så kan man sige, hvad nu hvis ikke man gør det? Hvad hvis man afleverer det her billede af hunden? Ja, så er dit byggeri i bund og grund jo ulovligt, hvis ikke du overholder de tekniske krav i bygningsreglementet. Det er lige så vel som, hvis ikke du isolerede det nok, eller ikke sørger for at få udluftning og skiftet det, og så indeklimaet ikke var overholdt. Jamen så, hvis det her det overskrider de klimakrav, som der er sat, ja, så er de i bund og grund ulovligt. Og så kan det blive straffet, bøde og politianmeldelse, og jeg skal komme efter dig. Men kommer man ud i sådan en situation, ja, så skal man jo se på, hvordan vil det her byggeri så kunne lovliggøres. Og det kunne jo være, at det kunne fysisk lovliggøres ved, at man så indbyggede nogle flere vedvarende energikilder, der kunne gøre, at den her LCA ligesom kunne overholde det, den nu engang skulle. Det kan også være, at det ikke er ladet sig gørligt. Og så siger styrelsen, at så må kommunen ind og vurdere på byggelovens paragraf 22. Det er deri, der står, om man kan dispensere til forskellige forhold. Og det er jo ikke et spørgsmål om, man bare dispenserer, fordi den smuttede, vi kunne ikke overholde, og vi vil gerne have det her igennem. Det er jo en overvejelse af en dispensation ud fra forskellige forudsætninger og forskellige betingelser, for om det giver mening. Det kunne man også godt forestille sig, at det jo ville kunne blive ret principielt. Så som jeg sagde til mødet i går, ja, så var det jo så nok også sådan nogle sager, der måske ville gå hen og blive behandlet af vores politiske system, af politikerne i Teknik- og Miljøudvalget. Ja. Ja, det er stort set det. Man skal komme i gang med at lave en LCA. Det skal laves for, at byggeriet opvarmes, alt nybyggeri. Og det skal indsendes sammen med færdigmeldingen af ens byggeansøgning. Så man kan sige, på nuværende tidspunkt, så er det ikke sådan noget, der kommer til, at folk at det kommer til at tage længere tid at behandle ens byggesag og få en byggetilladelse til at kunne komme i gang med byggeriet.
Sådan en flaskehals snakker vi ikke om, og det er måske meget rart. Der tror jeg også, der måske ville have været lidt mere panik på op til 1. januar, hvis det havde været det, der havde været tilfælde. Fordi det vi skal behandle det her, vi skal meddele en byggetilladelse, så kommer vi til at sætte et vilkår i den om, at der skal indsendes sådan en LCA, og den skal afleveres ved færdigmelding, før at vi kan give en ibotændingstiladelse til byggeriet. Men det er jo ikke det samme som, at man i sidste øjeblik skal forlade, vi skal også lige se på det der og have udfyldt det. Det er en proces, for at det kan hænge sammen, så skal man som projekterende tænke på det her ret tidligt i processen. I materialevalg og i det ene og det andet, i udformningen af bygningen, så skal man have tænkt det her ind. Det er ikke først noget, man skal huske til allersidst. Men det er først til sidst, det skal afleveres. Ja, så det er ikke nok bare at banke tosset mange solceller på taget, når man er færdig for at få det til at passe ind. Men det vil nok ikke være en gangbare løsning. Nej, men bare for at forstå det helt, det vil sige, det både er drift og etablerings klimaaftrykket, man skal tage med i det her. Altså varmeforbruget skal tages med ind, men det skal forbrug på materialer også, eller er det helt galt forstået? Ja, det tænker jeg, man også kan læse meget mere om inde på de her gode guides og vejledninger. Nu må jeg huske på, at det er også forholdsvis nyt for os. Men ja, ud fra de moduler, som skal tages med i en LCA nu, ja, så er det, der skal medregnes i ens LCA. Ja. Men hen ad vejen, så tror jeg, det bliver mere og mere, at man skal huske at tage i betragtning. Ja. Det må gøre det mega komplekst for entreprenører og bygherrer, når man skal i gang med det at se på, er det fjernvarme eller varmepumpe, er det ekstra isolering på, er det solpaneler, er det batteribank, og hvis man bruger genbrugsmursten eller træ eller beton, altså det er vidt forskellige klimaaftryk. Betonindustrien, de plejer jo at sige, at det er det mest klimavenlige, vi har. Ja, men der er netop meget det der i selve materialevalget, hvor stort det klimaaftryk sætter det, og producere et sandwichelement i beton, eller bruge nogle brændte tegl, eller bruge nogle genanvendte tegl. Ja. Det kommer til at blive meget mere fokus på, for at se, hvordan det går op i sidste ende i ens LCA. Ja, det kunne det blive dejligt politisk. Ja. Vi har gået og talt meget om, og herfra faktisk også kaldt det bygningsregulativ 23, men det kan jeg høre, det skal jeg til at lade være med. Jeg skal huske at kalde det BR18, og så sige, at vi har bare fået et tillæg. Ja. Det hedder heller ikke bygningsregulativ, det hedder faktisk bygningsreglement. Et regulativ, det er noget andet, men det er bare fagnørderi. Men ja, det hedder bygningsreglementet BR18 stadigvæk, og det her, det er nogle nye krav. Hvordan, et sidste spørgsmål, altså vi må jo ikke sætte den der hund på, vel? Som du sagde, men hvis man nu satte en hund på, hvad for en skulle det så være? Hvad for en hundemand er du, må jeg høre? Så skulle det være en Coton de Touliard, sådan jeg havde ellers været, jeg skulle aldrig nogensinde have en sådan en lille hvid femset feminin hund, men de grows on you, så det er godt at høre. Vi må sige, det er Team Bomuldshund, vi har på i dag, så fordi det er sådan en lille hund derhjemme også. Ja, okay. Sådan en lille hysterisk en, der er allergivenlig. Ja, en meget stor hund i en meget lille krop. Ja, men det har alle små hunde vist. Men som sagt, selvom det er en bomuldshund, man lægger på, så skal man ikke regne med, at det gør det lettere. Så det er bedre at have gjort overvejelser om, hvordan man overholder reglerne her, og have gjort et forsøg, når man fremsender, end det er at have lagt et billede på af hunden, eller sige, det er hunden, der har spist ens beregninger. Ja, det er den der med, at hunden nåede min lektier. Jeg tror ikke man skal overføre den på, at hunden nåede min LSA. Det er jo i bund og grund et spørgsmål om, hvor ansvaret ligger. Overholde det her byggeri, eller gør det ikke. Og der kan vi jo tage hele den der principielle snak. Den kan vokse så meget stor til. Jamen, hvad er det egentlig for nogle krav, der skal opfyldes i de år, der er gået? Hvor jeg har siddet med byggesagsbehandling, så er mange af
detailmæssige krav jo forsvundet, og så er det nogle mere funktionsbaserede krav, at man skal opretholde et tilfredsstillende niveau på det og det. Og hvordan gør man så det? Jamen det kan man så måske læse mere om i nogle vejledninger. Sådan har det mere udviklet sig til at blive. Du kan ikke slå op i bygningsreglementer og sige, bum, der skal så mange millimeter i min ydervæg, og så skal det være sådan. Ja jo, du kan også slå op og se noget uværdikrav og så videre. Men ja, tingene hænger anderledes sammen. Så kan man snyde? Ja, det kan man jo altid. Men bliver det lovligt af det? Nej, det gør det ikke. Der er jo de her krav, der nogle gange er effektueret, om måden det skal dokumenteres på. Når man skriver under på den her erklæring om tekniske forhold, og erklæringen om teknisk dokumentation, i det man færdigmelder sit projekt på bygge og miljø, så vedstår man så også, at det her, det overholder det. Og så bliver man hængt op på det. Det er et spørgsmål om, hvor ansvaret det ligger inden for byggeriet. For skulle det så vise sig senere hen, ja, det gør det ikke, ja, så ved man godt, hvor pilen peger ind. Så er det ikke ham byggesagsbehandleren, der var skyld i det. Så er det hægtet op på den underskrift, der nogle gange vedstår sig, at det her byggeri, det overholder. Altså Flemming, vi ved jo altid, at det er jo byggesagsbehandlerens skyld, ikke også? Jo, det. Hvis der er et eller andet galt, så må det være nogen ved kommunen, der må det. Ja, det er det. Ja. Nu I har telefontid ved Teknik og Miljø. Kan man godt ringe til jer og stille spørgsmål om det her? Nu ved jeg godt, at vi skal måske også passe på detaljniveauet i det. Jeg går ud fra, at I går ikke ind og siger, om det skal være alu-sandwichpaneler, eller om det skal være betonelementer, man bygger i. Men vil man kunne få hjælp til det her? Er der måske en skabelon, der ligger, man kan bruge? Ja, altså jeg vil råde til, altså på nuværende tidspunkt i forhold til det her med LCA og de nye klimakrav, der bliver man bedre klædt på ved at gå ind og kigge der på Videnscenter for bæredygtig byggeri på deres hjemmeside. Den er rigtig god, og der kan man blive bedre klædt på i forhold til det. Men ja, man er selvfølgelig altid velkommen til at hive fat i os. Ofte så bliver det nogle bedre projekter, hvis der har været en fornuftig forhåndsdialog. Ja. Hvis man søger i sidste øjeblik, og man skal egentlig helst være i gang i morgen, og man har allerede meldt ud i avisen, at nu kommer der det her nye, ja, så kan det godt være, at man egentlig skulle have grebet det anderledes an, og have taget en tidligere forhåndsdialog med os i forhold til projektet. Det er det også før. Så var det også før de her klimakrav. Det bliver det ofte et bedre resultat ud af. At man tager en fornuftig dialog omkring tingene, så kan man også ofte løse de der store knaster, der måtte være i byggesagen, op til at ansøgningen så kommer ind. Ja. Og det er man velkommen til. Nu er der meget forskel på byggerierne. Ja, hvis det er en carport, du skal bygge, så er det måske knap så kompliceret. Vi har jo ikke nødvendigvis holde en forhåndsdialog om, men derfor må man gerne ringe og spørge, hvor lang og høj sådan en må være. Men i de store projekter, der er det et brugbart redskab med det. Ja. Godt. Så man kan ikke nøjes med at bygge under 1000 kvadratmeter for at slippe for det her. Man skal stadig ind lige og prøve det ad, eller også så skal man holde sig til at lave uopvarmede haller fra nu af og så til al evighed. Der kommer reglerne sikkert også. Ja, hvis ikke at hvis man vil slippe for at lave en LSA, så skal man holde sig til noget koldt. Ja, koldt og legehuse. Ja. Og det jeg hørte dig sige også, det er, at det er noget, som alle, der laver byggerier af en rimelig størrelse med en rimelig grad af opvarmning, kommer til at forholde sig til nu og særdeles efter 25. Ja, om det lige bliver 25, ja, det må du ikke hænge mig op på, men det var det, som styrelsen gav som en indikation på, hvornår at de her regler kunne blive strammet. Det er i hvert fald noget, man skal være ops på. Nu er de her. Så kan man få en blød opstart i forhold til, hvis man laver mindre byggerier, så har man ikke en grænseværdi endnu. Og den grænseværdi på de 12 kilo CO2,
er ifølge Videnscenter for byggeriet der, så er den også rimelig. Det er en blød start. Vi blev forklaret, at det byggeri, hvis man kiggede bagudrettet, så det meste nybyggeri, langt det meste overholdt de her 12 kilo CO2. Ja. Så det er en rolig start, men vi er nødt til at gøre noget ved det, for at passe på det klima omkring os. Ja. Det giver god mening. Jeg har ikke flere spørgsmål. Jeg er ked af, at jeg fik kørt det lidt ud over med hundesnak, men det er jo din egen skyld. Skidt med det. Det er fint. Her på falderebet har du et eller andet, vi har glemt, tror du? Ja, det skulle måske lige være en natholdskop eller et eller andet. Er det ikke snart? Nu har du været her så mange gange. Jo, altså det kan godt være, at vi skal til at have en industrikvarteret kop, som vi kan uddele til folk, der har været her 3. gang, så du kan få den som den eneste indtil. Fordi vi har jo været igennem 2 bygningsregulativer med dig indtil videre. Ja. I gamle podcasts. Og det var helt fra den tid, hvor man lavede sine byggeansøgninger i skema i Word.